Her er det CAT 308E serie 2. Det er en 8,5 tons kompaktradius gravemaskine, som er udstyret med svingbom, gummibælter og doseblad. Den kan også udstyres med stålbånd, hvor vi kan montere gummipads på. Den har en 3,3 liters motor, som opfylder trin 3B-kravene. Den har udtag til at køre med tilskovl, rotortilt eller andet hydraulisk værktøj. Den har en deluxe-kabine med klimaanlæg og en farveskærm, der giver føreren indstillings- og informationsmuligheder. Ligeledes kan føreren aflæse, i hvilken hældning maskinen står, både på langs og på tværs.